Det er rigtig, rigtig svært at være dommer. Jeg vil gerne sige, det kan jeg sige på vores alle sammen vegne. Det var benhårdt, og vi har diskuteret den over bordet, og så vil jeg alligevel komme enige til sidst. Fuldstændig. Jeg vil gerne rose jer alle sammen i dag. Det er jo sådan, at vi skal finde 3 vinder. En 3. plads og en 2. plads og en 1. plads. Men jeg synes i og for sig, at I alle sammen er vinder. På 8 minutter har I præsenteret flot. I har kommet omkring jeres emner, og man kan se, at det har været gennemarbejdet, og I virkelig har brugt tid og energi på det, selvom nogle af jer har brugt meget lidt, fortalt de undervejs. Men så synes jeg virkelig, det har været rigtig flot, og det har været spændende at være omkring. Vi vil gøre det sådan, at vi starter med at nævne 3. pladsen, 2. pladsen og 1. pladsen. Jeg vil sige lidt om, hvorfor 3. pladsen har fået 3. pladsen, og så vil jeg bede de pågældende om at komme op og stille sig her. Og derefter så vil vi tage 2. pladsen, komme op og stille sig, og 3. og 1. pladsen op og stille sig også. Så vil i Horsens repræsentant for Kram, som må være i dommerkomité, kan overrække præmierne sammen med mig til sidst. Så det håber jeg, vi kan over med, at vi tager 10 på den her måde. Er I klar? 3. pladsen, de har været omkring fællesskab, omkring vores uddannelsesmåde at møde hinanden på, uddannelse, de skal komme hinanden ved på tværs af de ting. De har omfanget mange af de idéer, som mange af dem, der arbejder med campus har. Altså bosteder. Der har været rigtig mange grupper, der arbejder med det. Jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende tanker, der har været hele vejen rundt omkring det. Hvordan man skal løse, og man skal have fællesskab, og man skal bo, og man skal leve de samme steder. Og så dermed også udleve sit studieliv der. Brugerundersøgelser har de arbejdet med. De har inddraget erhvervslivet omkring tanker om, hvordan man kan få erhvervslivet tættere ind på sådan et bomiljø værested. De har lavet behovsafstemninger med virksomheder. De har tænkt på, hvordan vi tiltrækker nye studerende, både danske og udlandske. De har tænkt på, hvordan man samler hele vores studiemiljø. De har tænkt på tanken omkring egen udsmykning i sådan et studiemiljø. Altså det med, at hvis vi får lov til at smykke det ud selv, så passer vi også bedre på det. De har sammenblandet alle tanker efter vores mening omkring et studiemiljø. Og de har tænkt på det, der kaldes et stærkt brand. Jeg vil gerne se Horsens Gymnasiums idé-tank, tænker jeg lige her, der kaldes studenterhuset. Samlingspunkt i Horsens, i tanker og idé, i det eksisterende byrum. De har arbejdet med brugerbetjent infoskærme. De har lavet en, efter min mening, særdeles flot præsentation af deres projekt. Det er noget, som er direkte omsætteligt. Det kan laves. Det kan laves hurtigt også, hvis det er sådan, at tankerne kan føres ud af økonomien i den sted. Den kunne få med fordel præsenteret for andre aktører. Det synes jeg, I skal skynde jer at gøre. Så derfor vil jeg gerne se dem, der har arbejdet på Rådhuspladsen, Lønmagt, UTX. Jeg tror, I kaldte det Q-attack. Interaktiv living. Er det ikke rigtigt? Rigtig godt. Som sagt, det var 2. plads. Det var 1. Så kommer vi til spændende. 1. plads. De har arbejdet med markedsundersøgelser for at finde ud af, om det, de nu arbejder med, var en rigtig god idé. Det, de fundet ud af, det var. De har haft teknologisk innovation indover. Det, vi har, det skal bruges bedre. Altså det, vi har, så har de tænkt. Hvad er det for nogle tilbud, vores studerende og miljøerne har? Og hvad er det, der findes i Horsens? Jamen, de har faktisk kommet frem til, at det fandtes rigtig, rigtig mange tilbud til de studerende i Horsens. Problemet var bare, at der ikke var mange, der vidste noget om det. Og det har de forsøgt at samle og gå i gang med deres tanker for at skabe et bedre bymiljø. De har lavet innovativ kommunikation. Det kan direkte omsættes. Efter min bedste overbevisning, så skal det omsættes. Det skal laves så hurtigt som overhovedet muligt. Det er en flot og en stærk familie, der er været. Jeg vil gerne se Horsens HF, VUC,